er en lille video, der viser, hvordan man får parret sin Zigbee-controller med Philips Hue app. Starter med at trykke tilføj lyskilder. Søg. Spotten skal have været tændt i mere end 5 sekunder. Så afbryder vi strømmen 5-10 sekunder, hvorefter man kipper med lyset. Går der lige et øjeblik. Så vil den have opdaget en lyskilde, efter man kan trykke start konfiguration og udført. Hvis det er en multi-white lyskilde, så kan det være, at man lige skal ind og stille om til multi-white og ikke RGB.